Jeg har proppet enormt meget ind i denne her time, jeg fik. Jeg har også hele tiden prøvet at finde ud af, hvad var det, jeg ikke skulle have med. Men bagefter vil der være en mulighed for ligesom at drøvtykke lidt af det, jeg har sagt. Så der er altså også tid til, og hvis der skulle være nogle presserende spørgsmål, er de bestemt også velkomne. Lidt af min baggrund, jeg kan psyk med speciale i socialpsykologi. Jeg har altid interesseret mig for mennesker og grupper. Derfor passer det jo så fint, det der blev sagt i morges med, at mennesker er de vigtigste, det synes jeg også. Og det er den vinkel, jeg har på det. Meget kort har jeg skrevet Ph.D. i Novo Nordisk, den hed Innovation in the Making, hvor jeg undersøgte de tidlige innovationsprocesser. Hvad skal der til for, at vi skaber det første nye? Og så bagefter har jeg været i et forskningsprojekt, der hedder Artful Creation, Learning Tales of Arts and Business. Det handlede om, hvordan kunstneriske processer kunne berige og udvikle organisationer, meget kort fortalt. Og så har jeg været med til at skabe en uddannelse, en masteruddannelse, der hedder Leadership and Innovation in Complex Systems, for det ikke skulle være løgn. Og det er et samarbejde med CBS, altså det er meget igen, vi underviser på engelsk, det er internationalt. Men så kom min danske bog her i 2011, og den har jeg skrevet på dansk, som sagt, innovationspædagogik, kunsten at fremelske innovationskompetence. Og det er jo nogle af de ting, jeg vil tage hul på her. Men før jeg går i gang, vil jeg gerne sige, at i innovation, der taler man om et window of opportunity. Altså, at der nogle gange åbner sig nogle vinduer for, at der kan ske noget nyt. Og det er reglen, når noget gammelt skal dø. Og jeg ved jo godt, at den her skolereform er både elsket og hadet. Men jeg tænkte i hvert fald på, at lige netop skolereformen, det er jo noget nyt, som giver det her åbne vindue, hvor dem, der tør, og dem, der vil, de kan gøre noget andet. Men på et eller andet tidspunkt, så lukker det sig til igen, så er det det, vi gør. Så det er lige nu, at det her window of opportunity er åbent, og derfor synes jeg, at det glæder mig meget. Der var nogen derovre, der ville revolutionere uddannelser og så videre. Jeg har set nogle af de her små sedler, og der er jo masser af gøre verden et bedre sted og gøre en forskel og så videre. Og jeg tror vitterligt, at nu er tiden, hvor man kan gøre noget, og så bare blive en tilgivelse bagefter, ikke? Altså, fordi lige, jamen det troede jeg da, at det var det, vi skulle, ikke? Altså, her, nu kan man gøre noget. Så jer, der brænder for det, I skal bare simpelthen gå i gang. Og så har jeg selvfølgelig nogle forslag til, hvad der ville være godt at gøre. Ja. Men det, jeg vil tale lidt om, det jeg vil prøve at komme igennem, det er altså målet med en innovationspædagogik, det er jo at fremelske innovationskompetence. Så hvad er det? Hvad er innovation? Meget kort. Så vil jeg lige kort introducere også min innovationsdiamant, som var det, jeg fandt ud af i min Ph.D., men som også er det, som teorirammen bygger på, som jeg vil præsentere. Og så skal vi jo selvfølgelig tale lidt om læring og innovation gennem kunstneriske og visuelle metoder. Så det er det, jeg havde tænkt mig, at vi skulle igennem. Innovationskompetence, efter min mening, det er fremtidens kernekompetence. Og hvorfor er den det? Det er fordi, at mennesker, der kan skabe innovation, der kan bruge en innovationsproces til at skabe noget nyt, de kan også skabe en bedre verden. De kan altid løse problemer, og de kan skabe en bedre verden. Så derfor mener jeg faktisk, at det er fremtidens kernekompetence. Så hvad er det? Jamen det er jo ikke så svært at sige, hvad det er. Det er evnen til at skabe innovation ved at navigere effektivt sammen med andre i komplekse sammenhænge. Problemet er bare, at der er mange ting i det her. Der er både evnen til at skabe innovation, og så er der den besværlige med at navigere effektivt sammen med andre. Altså det er faktisk noget af det, der er det allersværeste. Og så kommer den lille irritation, det er, at bedst som vi tror, at vi har den, så har vi den ikke, fordi verden ændrer sig. Altså det er det her med, at tingene hele tiden udvikler sig og ændrer sig, og det er jo det her, at nogen siger, innovation det er a moving target. Altså det flytter sig målet. Man kan ikke regne med, at nu har man sat sig målet, og så kører man. Man er nødt til simpelthen og hele tiden at være klar til at sige, hvor vi er på vej hen nu, og hvordan kan vi gøre det på den bedst mulige måde. Så det er ikke så svært at sige, hvad innovationskompetence er.
Men jeg vil jo gerne dybere ind i det her med innovationskompetence, da jeg skrev min bog. Og der var det jo så, at jeg desværre helt henne i bogen i kapitel 9 kunne se, hvad det var, det også var. Altså, og det var jo en analytisk forståelse af innovationskompetence. Det her, det er min tegning af innovationskompetence, min lille visualisering, kunne man sige. Det er, kan I se, der burde selvfølgelig være flere figurer, men det er den der svævende flow-fornemmelse, når det lykkes. Altså når det lykkes, så er folk bare, man kan se det på deres kropssprog, det er bare fantastisk. Så det er jo det, vi skal have ind hos de unge mennesker, at de skal prøve det der. De skal prøve den der succesfølelse, det er, at de kan. Men innovationskompetence består så af, dels af selvfølgelig noget faglig viden. Man er jo nødt til at vide, hvad snakker vi om? Altså, hvad er innovation? Hvor stammer det fra? Det stammer jo fra det økonomiske, kan man sige. Der kommer en definition lige om lidt. Men samtidig så skal man jo også kende, hvad inden for det felt, vi arbejder i, hvad er innovation der? Så det her med at kende nogle eksempler, nogle gode eksempler på innovation, det er jo også vigtigt. Altså man skal lige kende feltet, før man går i gang. Men så var det, at jeg opdagede, at dem, jeg så kalder de innovative metakompetencer, det er nogen, man ikke kan lære, uden at man gør det. Altså det vil sige, det her, det er noget, man skal øve sig i praksis. Man er nødt til at opleve det, man er nødt til at praktisere. Og de er som sagt analytiske, og grunden til, at jeg ikke kunne se dem, før jeg kom til kapitel 9, det var, at de hænger sammen i praksis. Så det var først der, hvor det lige pludselig gik op for mig. Jamen, man kunne jo godt se på det som, at der er en socio-innovativ kompetence og en intra-innovativ kompetence. Den socio-innovative, det er jo det her, at skabe sammen med andre. Det er jo det her med, hvordan kan vi være dygtige til at lade alle ressourcer blive brugt i sådan en gruppe. At lade alle idéer blomstre, at få gjort det sammen på en måde, hvor folk har lyst og tør bidrage. Og det er et af problemerne. At folk de sidder og holder sig tilbage, og måske bliver der ikke plads til dem, fordi der er nogen, der dominerer. Og det andet, der så sker samtidig, det er jo denne her, at der sker noget inde i ens selv, når man går i gang med de her processer, hvis jeg skal ramme. Den intrainnovative kompetence, det er så der, hvor man lige pludselig bliver bevidst om, fordi man samspiller med andre, hvad er det, jeg er god til? Hvad er det, jeg kan? Hvad er det, de andre siger? Jamen, det er du, der er god til. Det kan du. Og så blive klar over, at man også har brug for de andre talenter, og lige pludselig blive bedre til at se, hvad de andre kan, og hvordan man kan bidrage med det. Og det er altså en eller anden form for vækst, en indre vækst, der sker med de personer, der arbejder, der er i denne her proces med at skabe innovation. Så jeg vender selvfølgelig tilbage til det her med innovationskompetence, men det er altså det, der er målet, at det er det, vi skal udvikle efter min mening. Så er det selvfølgelig, at en innovationspædagogik, det drejer sig om at designe og tilrettelægge et undervisningsforløb, som giver deltagerne den mulighed for at udvikle innovationskompetence. Og det er jo meget forskelligt, hvad man har til rådighed, hvilke rammer man har, og hvilke elever man har osv. Men jeg skelner imellem at undervise om innovation og undervise i innovation. Når man underviser om, så er man lærereksperten, der står og fortæller om det. Jeg er så klog, og jeg ved så mange ting, og jeg står og fortæller osv. Men når man underviser i innovation, så træder man lidt tilbage, og så er det eleverne, de studerende, der simpelthen prøver at arbejde med en innovationsproces og gøre deres erfaringer i den proces. Så undervise i, det er altså det, der skal til for, at man virkelig lærer noget, at man kan få fremelsket denne her innovationskompetence. Og som lærer, der er undervisningen jo altså også, skal vi huske på, det er jo også at vise underet, ikke sandt? Altså det er det fantastiske ved det her ord, at i virkeligheden bør vi som lærer vise underet, og som lærer bør vi også, hvis vi på nogen måde kan tænde gnisten. Det er det, som I kunne se i denne her figur, jeg havde tegnet, at der er gnisten tændt. Og i det øjeblik, man har prøvet at skabe innovation, og måske ovenkøbet, og helst til nogen, der kan bruge det, man laver, så er gnisten tændt, og så glemmer man det aldrig igen, og så vil man forhåbentlig fortsætte med at arbejde med det.
Så nu kommer den definition, jeg altid bruger, og det er jo den oprindelige af Joseph Schumpeter. Innovation defineres som nytænkning, der skaber økonomisk værdi. Og han var jo økonom, Schumpeter, så han siger jo, at det er økonomisk værdi. Nu har jeg så sat økonomisk i parentes, fordi der er altså gået mange år siden da, og der er mange andre værdier, som vi bør lægge vægt på. Altså, der er hele, information og viden som værdi. Der er relationer og netværk som værdi, samarbejde som værdi, klodens ve og vel, etik og en masse andre ting, som er vigtige værdier. Også sådan noget som tillid er en rigtig vigtig værdi, kan man se i nogle af de der nye tiltag med Airbnb hedder det, altså der hvor man skal ind og bo hos nogle andre, der er tillid jo en meget vigtig værdi for at folk tør både lege ud, men også bo hos hinanden i verden. Så i forhold til den diskussion vi havde før, så er innovation for mig og for Schumpeter også, det er at man skaber noget nyt. Det er altså i sidste ende et resultat, som nogen vil bruge eller købe. Altså det er ikke innovation, hvis man har en fantastisk opfindelse, hvis den aldrig bliver til noget, og der ikke er nogen, der bruger den. Så det er vigtigt, at innovation kommer ud til nogen, der gerne vil bruge den eller købe den. Og det, der så er på vejen derhen, det kan så være en masse kreative processer, og det kan også være, og det er selvfølgelig også innovationsprocessen. Der er jo rigtig mange, i dag er innovationsbegrebet jo vokset, så der er rigtig, rigtig mange definitioner på innovation. Jeg har kun taget 2 med ud over den oprindelige. Og den ene, jeg synes er vigtig, det er social innovation, som Peter Drucker skabte allerede i 1985, hvor han talte om social innovation. Det udspringer af menneskers behov. Og det er jo igen min interesse, det er jo det her med mennesker. Og så har det et socialt samfundsmæssigt sigte i form af fornyelse af tiltag, der afhjælper de her behov, såsom uddannelse, sundhed og jobskabelse. Det kan man sige, det er jo noget af det, vi er inden for, når vi taler i hvert fald den nye skolereform og fremtidens skole osv., at det er altså inden for social innovation. Og det var det, som Drucker han kom med denne her definition. Så har jeg så ledt efter et begreb selv, jeg har også gået og talt om social innovation, og på et tidspunkt opdagede jeg, at jeg taler om noget andet. Og hvad gør man så? Jamen, jeg kunne ikke finde på noget andet, så jeg har kaldt det social innovation nummer 2 eller i anden. Fordi jeg kan bare ikke finde noget bedre ord. Men forskellen er, at han tager det samfundsmæssige, så kigger jeg på ligesom den menneskelige interaktion. Altså det er nye former for interaktion, og det er nye former for organisering og konstellationer af mennesker. Altså, der er jo sket så meget med, hvem der kan arbejde sammen med hinanden. Ikke? Altså hele denne her brugerdreven innovation for eksempel, det talte man altså ikke om for 15 år siden. Og da jeg foreslog det, da jeg var i Novozymes, der sagde de, nej, sagde de, at det kunne man ikke. Der var alt for meget med legale og dele viden, og der var for mange problemer. De gør det så nu, de har så fundet en måde at gøre det på. I dag er man nærmest nødt til at gøre det, at arbejde sammen med brugerne på en eller anden måde. Men også konstellationer af mennesker med hele internetplatformen, altså rundt omkring i verden, at vi kan faktisk sidde og samarbejde med mennesker, der sidder på den anden side af kloden. Så der er virkelig sket meget. Så det er en vigtig ting. Og fokus er altså på samarbejdet og på samskabelse, det at skabe noget sammen. Men noget af det mest interessante, det er, at hvis man kigger på det, og det er noget, jeg også har gået og spekuleret på i rigtig mange år, det er det her, at det innovative produkt faktisk udgøres af en ny menneskelig infrastruktur. Og det er det, man ofte overser, når man skaber et nyt projekt. At man har måske arbejdet sammen med nogen inden for forskellige områder, nye partnere osv., og så når man er færdig med projektet, så siger man, ja, det gik godt, eller det gik skidt, hvad det nu end gik. Men hvad er der egentlig tilbage, ud over resultatet af projektet? Jamen, der er måske skabt en ny infrastruktur, som i virkeligheden kan være en platform for, at der kan ske mange flere ting. Men det er ofte, at så er man færdig med projektet, og så kigger man ikke efter. Men i virkeligheden er det, efter min mening,
Rigtig, rigtig vigtigt. Det her med, hvad er det for nogle mennesker og menneskelige relationer, vi har med hinanden. Også derfor jeg var rigtig glad for denne her første øvelse. At det kan jo være, at I her møder nogen, som I sidenhen kan, ping-ponge med. Altså I simpelthen kan tale med og kan arbejde sammen med på forskellige måder. Så menneskelig infrastruktur er rigtig, rigtig vigtig. Og det sidste så er, at i virkeligheden er det her en innovation af selve innovationsprocessen, altså den måde, vi skaber innovation på. Ja, så er der ikke nogen tvivl om, at innovation foregår i teams. Altså det her med, at den enlige opfinder sidder for sig selv. Det kan godt være, at det stadigvæk sker i sjældne tilfælde, men i reglen vil den enlige opfinder ping-ponge med nogen andre, spare med nogen, eller gå på internettet og blive inspireret. Så spørgsmålet er, hvordan gør man det, hvilke rammer er bedst, og hvordan fremmes den her innovationsproces? Og det var sådan set det, som der var mine forskningsspørgsmål, da jeg lavede min PhD. Så var det jo, at der kom denne her innovationsdiamant ud af den. Og der plejer jeg jo at sige, at her har I resultatet af 3 års forskning. Imponerende. Men faktisk altså, var der rigtig mange modeller, men denne her er bare den, der ligesom er blevet tilbage. Jeg vil gerne lige høre, hvor mange af jer kender den. Ja, jeg tænkte det nok. Der er en del af jer, men jeg er nødt til alligevel, da det er ligesom grundlaget, så må jeg alligevel lige gå den igennem. Men det jeg jo fandt ud af, det I skal forestille jer, det er, at det her, og det er jo meget tydeligt, hvis jeg ellers skal ramme den, det er tydeligvis en innovationsproces, vi har herinde. Ikke? Det kan I godt se. Så skulle den måske være lidt mere sådan her. Man skal forestille sig, at man har et emne, der ligger herinde i midten. Altså man har noget, man vil undersøge. Det kan være et spørgsmål, eller et emne, eller en udfordring. Men der ligger et eller andet her, som man vil undersøge. Og det jeg så fandt ud af, det var, at der var 4 parametre, som var rigtig vigtige for, at denne her proces kan lykkes. Og man skal ligesom ud på alle parametre. Den første, det var jo, altså vi har en vidensdynamik her. Viden og ikke-viden, det er en ping-pong frem og tilbage. Hvad ved vi ikke, og hvordan kan vi vide mere? Men problemet, så det er altså ikke modsætninger, det er altså en dynamik, man skal forestille sig. Problemet med viden er, at det er det, vi bygger vores projekt på. Men samtidig er det der, hvor vi nogle gange er meget ukritiske, bygger på det, som er vedtaget viden, kan man sige, eller det, som vi plejer. Altså hele den der med, sådan plejer vi at gøre, vanetænkning ligger over i den. Og derfor så er viden ofte det, der bremser, at man kan skabe noget nyt. Men viden er også en blanding af data og facts, og man skal huske, at de ændrer sig hele tiden, det er jo dynamisk. Men det er også meninger, der på en eller anden måde sniger sig ind her. Vi er jo enormt hurtige til ligesom at sige lidt, når det er sådan, det hænger sammen. Og hvis de andre så tror på en, fordi man siger det sådan lidt overbevisende, så bremser den viden i virkeligheden. Altså man skal altså ind og undersøge den viden. Man skal ind og bore i den viden og finde ud af, jamen helt ærligt, hvad er egentlig facts her? Så den skal man lige passe på. Men den svære er selvfølgelig at komme over i ikke-viden, fordi der er jo først det, vi godt ved, vi ikke ved, ikke? Og så er der det, vi ikke ved, vi ikke ved. Og så er der det, vi ikke vidste, at man kunne vide. Ikke? Og det er jo det interessante. Altså det er jo herover det interessante kommer. Men hvor føler man sig klog, og hvor føler man sig dum? Hvem vil ikke helst sidde herovre og vide? Altså, ikke? Det vil vi alle sammen. Jeg ved det, jeg er eksperten, jeg er klog, og det er jo også det, som vi bliver betalt for, kan man sige. Men det, der i virkeligheden er vigtigt, det er, at man får stillet de spørgsmål, og det er herover i ikke-viden, man stiller alle de her åbne spørgsmål, som også Peter talte om tidligere, at det er jo her nysgerrigheden ligger. Det er herover, at muligheden for innovation, det er herover innovation trækkes. Men herover der kan man fremstå dum, og man kan simpelthen, man bliver sårbar, fordi hvis man udstiller sig selv, og de andre ikke er venlige, så skal der bare én bemærkning til, så er man skudt ned, og så holder man mod resten af tiden, ikke? Så det er ikke noget, det virker ikke, altså det nytter ikke noget, at man bare arbejder med det her. Nu skal vi så ind på de 2 andre parametre.
Og det er jo så det, jeg kalder kommunikationsdynamikken, denne her. Den pingponger også samtidig med denne her pingponger. Så det vi skal forestille os her, det er, at relationer er ligesom fundamentet for, at der kan ske noget herover. Og det er en ganske bestemt type af relationer, der skal være til stede, og det er tillid og respekt. Og det hænger også sammen med nogle af de ting, vi har gjort tidligere. Altså tillid mellem mennesker og respekt, så begynder man at turde våge sig over i sin ikke-viden og stille de her spørgsmål, som kan udstille en, men som også er fantastisk spændende, fordi det åbner jo op til mulighedsrummet. Så relationer er jo de her uudtalte bånd, der danner sig mellem mennesker. Det er jo usynligt. Og det sker altid, når man bliver sat i en projektgruppe for eksempel, at der er jo altid sådan nogen, man umiddelbart godt kan lide, og så er der måske nogen, man ikke så godt kan lide. Og så er der nogen, der kommer fra en forkert afdeling. Ikke? Altså, så kan man ikke på forhånd lide dem, så har man lidt fordomme mod dem, hvis de kommer fra det område. Og så kan ens chef sidde der, og så vil man i hvert fald ikke dumme sig. Altså, så der foregår jo enormt meget under overfladen, og intet af det bliver sagt. Relationer er noget, der er usynligt, det bliver ikke sagt, men det sker, og vi ved det godt. Så alt det der op over overfladen, altså det er det, jeg kalder det konceptuelle. Det er det, som man kan sige, koncepter, det er alt det, der bliver sagt, alt det, der bliver skrevet, alt det, der bliver tegnet. Det er alt det, man kan se og høre. Ikke? Og det er relationerne af det, man ikke kan se og høre. Og det er, når man kommunikerer, så er der jo både noget, man taler om, og mens der så danner sig relationer. Det er jo ofte, at det, man taler om, kan gøre, at der dannes nye former for relationer, at man netop igennem at tale sammen om noget, kan skabe relationer af tillid og respekt, som vi gerne vil. Men det her med at konceptualisere, det er det, der er det interessante, især i forhold til det, vi taler om her, det visuelle og det kunstneriske. Det er på denne her akse og i det her felt, at man kan arbejde specielt med at konceptualisere. Og jeg vil lige give jer et eksempel fra min forskning på, hvad det kan gøre. Jeg var for en del år siden, havde lavet et forskningsprojekt sammen med Skatteministeriet og Statens Center for Kompetence og Kvalitet. Og det var netop, at vi skulle anvende kunstneriske processer til at forankre forandringer. De havde været igennem utrolig mange forandringer, og nu i stedet for at lave flere forandringer, blev vi enige om, jamen, hvad for nogle af de her forandringer skal faktisk forankres lidt dybere, og kan vi bruge kunstneriske processer til det? Og det gjorde vi jo så. Men nu vi startede så med det her managementgruppen på cirka 20 personer, fordi vi skulle have dem ombord, og vi skulle have dem til ligesom at være motiveret til, at denne gang skulle det lykkes. Fordi det, der var sket tidligere, det var, at management var rigtig gode til at sige, og så vil vi gerne have, at det her sker. Og så trak de sig bare sådan tilbage og tænkte, så sker det nok. Men altså, tror jeg så det skete? Nej, der skal noget mere til. Altså man skal ligesom, som leder skal man jo, man skal kunne mærke, at man mener det simpelthen. Ikke? Og hvad skulle der til for, at de kunne mene det? Jamen vi trænede den først med en skuespiller, hvor de skulle lære at tage beslutninger med maven. Og det blev de efterhånden meget gode til. Og så havde vi jo en grafisk facilitator med, og det var faktisk din kompagnon Ole, som var med i det her projekt, og der skulle vi nemlig finde ud af, de havde valgt nogle forandringer, som var sket, som de skulle arbejde med, men de var meget abstrakte, de her. Det var sådan noget med helhedstænkning, skulle folk arbejde videre med, og så nogle andre meget abstrakte begreber. Så vi i projektgruppen sagde, vi er nødt til ligesom at finde ud af, hvad mener I med de her begreber. Så vi arrangerede, at vi havde ham grafisk facilitator inde, og han lærte dem at tegne stjernemænd om formiddagen. Om eftermiddagen, så blev de sat i grupper, og så skulle de tegne de her temaer, de havde valgt. Og det gjorde de så, men en af grupperne tegnede ikke, de stod og skændtes. Og jeg var jo lidt bekymret, for jeg tænkte, hvad sker der her? Der var nogle ret vigtige ledere med i den gruppe, så jeg tænkte, skal jeg nu over og hjælpe dem, eller skal jeg
Altså, hvem er jeg konsulent, er jeg forsker? Og så tænkte jeg er forsker. Og som forsker er alting interessant. Ikke? Så jeg gjorde ingenting. Men det, der skete, var så, at de lige til sidst tegnede nogle tegninger, og så, da de så skulle fremlægge for hinanden, så sagde de, det her, da vi skulle tegne det, opdagede vi, at vi overhovedet ikke var enige om det. Vi havde 3 forskellige versioner af, hvad det her tema betød. Vi var sådan set enige om, hvor vi skulle hen, men det her kan vi ikke give ud til medarbejderne. Altså, vi er overhovedet ikke enige om. Det må vi bruge en halv dag på at finde ud af, hvad vi mener med. Og grunden til, at jeg tager det her, det er, at det er en form for konceptualisering. At tegne er en meget vigtig form for konceptualisering, for så bliver man tvunget til at gøre det konkret det billede, man har inde i sit hoved. Nogle gange sidder vi jo og snakker og tror, at vi er enormt enige, men i virkeligheden har vi forskellige billeder inde i vores hoveder, og hvis de aldrig kommer frem, så tror vi er enige, indtil vi opdager, at vi ikke er det, og så går det galt. Altså, så kommer man op og skændes. Men det her med at konceptualisere, altså at få begrebsliggjort, at få tegnet, få visualiseret, og det er der rigtig mange måder, man kan gøre på. Så det vender jeg tilbage til, men det er bare lige for, at I forstår, at konceptualisering er altså en rigtig vigtig del af at arbejde med den her innovationsproces. Så hvis jeg skal sige det til sidst lige opsummere, altså man skal ligesom rundt og prøve at trække ud og være i alle de her områder. Man skal arbejde med relationer, man skal arbejde med åbne spørgsmål, typisk HV-spørgsmål. Så kan man arbejde med mere lukkede spørgsmål, som er mere sådan nogle, hvor man prøver at finde ud af, for noget data man har, og så videre, hvad folk mener. Og så altså at finde ud af, hvad taler vi om? Hvordan kan vi konceptualisere det, som vi taler om? Så er der nogen, der har sagt, at min model er flad. Og så fik jeg jo så en designer til at lave lidt facetter på den. Så I kan se, at ideen med denne her er altså, at vi skal forestille os mange små diamanter i den store diamant, at der er mange forskellige facetter på. Og grunden til, at jeg ikke har puttet mere ind i diamanten, det er, at så kan I selv gøre det. Altså jo enklere en model er, jo mere kan man selv putte ind i den. Hver gang jeg har forsøgt at putte noget ind, så er det bare gået i skud og mudder. Så det gør jeg ikke mere. Nu har jeg bare prøvet at illustrere, at der er rigtig mange facetter, man kan se i denne her diamant. Hvis der er nogen af jer, der ikke har fundet den, så er der en artikel, man kan google på nettet, der hedder Findes der en formel for innovation? Og der har jeg 12 sider, hvor der står det her, og hvor jeg også har lederrollerne med. Dem har jeg ikke taget med her, fordi det synes jeg ikke, der var tid til. Men for at forstå det, har jeg lige et enkelt ord med også. Altså der er et forskel på det, vi kalder et projekt, som jo er det her over noget målstyret og konvergent, og det passer igen sammen med noget af det, som Peter Ford sagde tidligere. Og så har vi noget, der kommer før det, jeg kalder projektet, som er målsøgende. Kan I huske, han sagde problem finder? Det er lidt det, som vi har herovre. Han sagde divergent. Det er det, vi har her. Det er lidt kaotisk. Og det, som man skal arbejde med her, det er, at man skal vente med at tage de store beslutninger, indtil man har fået data og information ind. Og det er det, der er det svære. Det er det, der er det svære ved at arbejde med denne her tidlige innovationsproces, det er, at folk føler sig lidt lost, altså man er så lidt fortabt. Hvad kan det blive til? Vi har jo så travlt i dag, at vi jo hele tiden skal have resultatet, før vi går i gang. Men det kan virkelig godt betale sig, at give folk mulighed for at arbejde lidt i projektet, før de når frem til problemet eller målet. Det er det, vi går efter. For det, der sker i denne her diamant, det er, at når man når frem i diamanten, at man så når frem til det, jeg kalder det strategiske spørgsmål. Altså når man har stillet nok af de her HV-spørgsmål, og man har fundet ud af, hvad man ved, og man bliver ved med at have de her gode relationer, så man kan være kreativ med hinanden, og man hele tiden konceptualiserer, tegner osv., så når man frem på et tidspunkt til det, jeg kalder det strategiske spørgsmål. Og det strategiske spørgsmål, det er det, der peger, fordi innovation jo er strategisk. Lige pludselig, når man stiller det, så ved alle, det er det, der er spørgsmålet. Og jeg ved ikke, om I kender det gamle citat af Einstein, hvor han siger, hvis han havde 60 minutter til at skulle løse et vigtigt problem, så ville han bruge de 55 minutter på at finde det rigtige spørgsmål. For i det øjeblik, man har stillet det rigtige spørgsmål, man er kommet frem til det, så giver løsningen næsten sig selv.
Så det er det. Og til sidst vil jeg bare lige sige, at præjektet er altså, det svarer til den der innovationsproces i innovationsdiamanten. Og det er 2 måder at arbejde på. 2 forskellige måder at arbejde på, hvor man skal kunne hoppe frem og tilbage. Når projektet ikke går, som man havde regnet med, kan man hoppe over i præjektet. Og når så man har fået lidt styr på det, går man tilbage i projektet. Men det er præjektet, som jeg mener, at unge mennesker, elever, bør have arbejdet med, så de får den oplevelse, at det kan lade sig gøre, at det ikke er farligt, at det ligesom, det lykkedes. Hvis det lykkes én gang, ved man jo, at det kan lykkes igen. Så for lige at opsummere, hvad den her kan anvendes til. Altså man kan bruge den som et proceskort med 4 dimensioner som kompasretninger. Det vil sige, at man kan lægge den på bordet i en gruppe, og folk kan gelejte sig rundt og sige, nu synes jeg, vi skal herover, og nu skal vi herover. Og jeg har jo 4 lederroller på, som jeg ikke har taget med, men det kan man læse i den der artikel, hvis I er interesseret, så at hver lederrolle ligesom er ansvarlig for en dimension. Og så sidder man og samarbejder ved hjælp af de her lederroller. Så kan man bruge den som en analysemodel for projekter, både når man skal planlægge et projekt, men også når man laver status og skal evaluere. Man kan bruge diamanten til at kigge i, hvor var vi i diamanten, hvordan var relationerne, hvor startede vi, osv. Så den er god som analysemodel, og den er også god som analysemodel i forhold til ens afdeling, ens organisation. Hvor ligger man henne i diamanten? Og jeg kan fortælle jer, at den virksomhed, jeg arbejdede i dengang, som var Novo Nordisk, de lå tydeligvis oppe i højre hjørne, altså mellem viden og koncepter, og det gør rigtig mange. Og i det øjeblik, at de selv opdager, at de ligger der, så bliver de jo opmærksom på, at de måske skal gøre noget andet også, at man skal arbejde lidt mere med ikke-viden og relationer. Og så kan den altså bruges som en pædagogisk ramme for udvikling af innovationskompetence, og det er det, jeg kommer til nu. Men inden vil jeg så lige introducere 4 former for at vide noget. Det er nogen, der hedder Heron og Reason, som jeg synes har det bedste framework. Og det er jo selvfølgelig en evig cirkel, men jeg starter selv med oplevelsesviden. Altså, det er klart, at når man oplever en innovationsproces, er det noget andet end at få det fortalt. Og når I nu kommer hjem og skal fortælle jeres kollegaer eller jeres venner om denne her konference, så er det noget helt andet for dem, end jer, som har været her og oplevet det. Jer, som har været nede og give hinanden spørgsmål og har snakket osv. Det er noget helt andet. Man kan aldrig gengive den oplevelsesviden, fordi oplevelsesviden sidder også i kroppen. Ikke? Den sidder alle steder. Så oplevelsesviden er vigtig, og det er den, der kommer gennem praksis, gennem øvelse og praksis. Så er det, at jeg virkelig godt kan lide den, fordi de ikke hopper direkte over til det, man kalder den eksplicite viden. Altså hvor man kan sige, det er sådan, det er det her, jeg har lært, eller det er sådan, det hænger sammen, eller det er sådan, verden ser ud. Altså det er jo de her modeller og teorier, man kunne lægge derover. Og det jeg opdagede, og det gjorde jeg altså også på den måde, at jeg lavede en fejl, altså med det her med forskningsprojektet med Skatteministeriet, det var, at det er meget svært at gå direkte herfra og herover. Altså det er meget svært at gå fra en oplevelse direkte over til at sige sådan her. Så det er rigtig, rigtig godt at have en mellemvej, en slags oversættelse. Og det er her, at det her med at konceptualisere viden, det hedder på engelsk presentational knowing. Og det kunne jeg heller ikke oversætte til dansk. Men presentational betyder, at man kan præsentere det i en eller anden form. Og der er det, jeg mener, at kunstneriske processer, eller prototyping, som vi lige skal tale om også, at det her med at præsentere det i noget, som ikke bare er ord, det kan give en ekstra refleksion for den, der gør det, og en meget, meget bedre forståelse og meget bedre kommunikation. Og så har vi til sidst denne her, fra vi ved noget, at vi skal ændre noget, for eksempel at vi har oplevet noget, og vi nu skal til det, så ved vi godt, at denne her, den er hård, ikke? Altså praksis, fra vi ved noget til vi gør noget, det kan godt tage et par omgange her, ikke? Men det er klart, at praksisviden, det der med, at man har prøvet det, man har øvet sig, det er super vigtigt, og det er vigtigt for innovationskompetence. Så kan I se, hvor flot det passer til modellen, ikke? Altså at oplevelsesviden, det passer jo til, at hver gang man
arbejder med noget nyt, altså noget, man ikke ved i forvejen, og med relationer. Det er jo tit, at oplevelsesviden er noget, der sker sammen med andre. Og så passer det også med, at man kan konceptualisere noget denne her vej op, og så den eksplicite og praksisviden. Og det jeg så har gjort i min bog, det er, at jeg har prøvet at lægge nogle, nogle metoder på de her diagonaler, de her forbindelseslinjer, hvor jeg siger, hvad er det så, man kan arbejde med som lærer, som underviser? Ja, men her kan man arbejde med det, jeg kalder læringsrum, altså at skabe læringsrummet, som er der, hvor man arbejder med at skabe relationer af tillid og respekt, og finde ud af, hvad skal der til for, at denne her gruppe mennesker kan lære. Så her, der har jeg så sat æstetiske og kunstneriske processer op, og det er jo det, jeg vender tilbage til, så det vil jeg lige gå lidt henover nu. Herover teorier og modeller, og hernede sociale teknologier. Og de sociale teknologier, dem kommer jeg nemlig ikke ind på, vil jeg bare kort sige, at det er teknologier, hvormed man kan ændre et mødefokus eller en samtale. Altså det er simpelthen måder, man kan ændre samtaler på, hvor som er sådan ret underfundige, og den mest fantastiske måde, man kan gøre det på, det er faktisk ved at stille et spørgsmål. Spørgsmål er jo min kæphest, spørgsmål kan alt, og en social teknologi, der er meget elegant, hvis man skal ændre et fokus på et møde, så frem for at sige, jeg keder mig, ej hvor går det dårligt, og så videre, det kan man jo ikke sige på et møde, så kan man måske sidde og tænke på, hvad for et spørgsmål vil være lækkert. Altså, hvad vil folk synes var lækkert at tale om? Hvad vil de her mennesker synes var fantastisk? Og så prøver man simpelthen at formulere et spørgsmål. Og det er jo ikke altid, det lykkes, men hvis det lykkes, så opdager man bare, nu er kropssproget noget andet, og lige pludselig ændrer mødet sig. Så altså spørgsmål de kan virkelig meget. Men jeg vil lige tilbage til det her. Jeg skal lige tilbage. Det jeg gerne lige vil sige, det er, at det jeg prøver nu, det er at arbejde med denne her side af modellen, fordi det er denne her, hvor man kan sige, at visualisering og kunstneriske processer kan gøre noget, det herovre, og specielt heroppe. Ikke? Så derfor siger jeg lige lidt om, hvad et læringsrum er. Det er altså denne her arena, der forbinder relationer med ikke-viden. Men et læringsrum er jo både mentalt, socialt og fysisk. Altså, der er det fysiske rum, og jeg synes faktisk, at det her fysiske rum er meget godt. Da jeg snakkede i telefon med Hanne, så sagde hun, at det er et auditorium. Og så sagde jeg, nej, sagde jeg så. Fordi i et auditorium er man låst fast. Men det er slet ikke særligt fastlåst, det her auditorium, fordi der er en fantastisk dejlig platform hernede. Så det her er et rigtig godt auditorium. Men et rum bestemmer jo, hvad man kan, og det var også derfor, jeg så, at der var en, der havde sagt bordene ud til siden. Ja, altså det betyder jo noget, hvad der er, og hvad man kan med rummene. Men man kan også være meget kreativ med rummene, og der kan man jo lade de studerende indrette rummet, sådan så at det bliver sådan, som man gerne vil have det, for at man kan lære på den bedste måde. Det mentale, det drejer sig jo om vores indstilling. Det drejer sig om, hvordan er vi indstillet på, at vi i forvejen er vi skeptiske, eller er vi åbne og nysgerrige. Og det kan man faktisk få folk til at være ved at tale med dem om det, og sige, prøv nu at være åben. Så det sker der det sjove, folk vil rent være det, simpelthen. Men hvis man ikke siger det, så er det ikke sikkert, at de vil være det. Men det vigtigste for mig, det er det sociale rum. Det er jo det her med relationerne. Så når jeg definerer et læringsrum, så er det et relationsbåret sikkerhedsnet. Fordi det er et sikkerhedsnet, der ligesom gør, at man i det rum kan tillade sig rigtig meget. Altså, fordi man bliver inkluderet, og man er rummelig. Og der kan man nemlig få diversiteten, eller forskelligheden, eller mangfoldigheden til virkelig at eksistere. Og det har jeg oplevet så mange gange, at jeg arbejder rigtig meget med at skabe det her rum. Og det var også det, der skete først på konferencen her, at denne her måde, at I kom ned på gulvet og skulle stille spørgsmål til hinanden og udveksle spørgsmål, det var også en relationsskabelse. Det vil jeg helt klart se som en relationsskabende øvelse, som gør, at folk får lettere ved at tale sammen og skabe relationer videre hen. Så synes jeg var en rigtig god start, lige i min ånd i hvert fald. Jeg tror på en måde, at
lærere er rigtig gode til det her. Det er min fornemmelse, at lærere og pædagoger er rigtig gode til det her. Så derfor går vi bare lige lidt let hen over det her. Det her, det er jo ligesom det, der er det, jeg gerne vil tale mere om. Men hvad betyder det her med et æstetisk perspektiv? Jamen, et æstetisk perspektiv, det er jo noget med at opleve og lære gennem sanserne. Og det ville jo være fantastisk, hvis man kunne bruge mere af det, hvis man kunne gøre mere af det, fordi børn og unge er jo utrolig gode til at sanse. Altså, de er jo ikke ødelagt så meget endnu. Så der kan man godt, det kan man godt arbejde mere med. Hvad så er de kunstneriske læreprocesser? Jamen, det drejer sig ikke om, at de skal være kunstnere, men det vi gør, det er, at vi bruger de metoder og materialer, som kunstnere anvender. Altså, at vi ligesom låner nogle metoder, nogle materialer, som de anvender, for at vi kan arbejde med at konceptualisere, med at forstå, hvad vi taler om, med at kommunikere. Så prototyper, det var også det, som Peter Ford talte om. At skabe prototyper er en meget let måde at arbejde på det her felt. Der er nogle kunstneriske metoder, der kan godt kræve meget mere, men prototyper er i og for sig meget nemt. Og når man skaber prototyper, så er det jo, at man gør indtryk til udtryk. At det man har i kroppen, det man har oplevet, det på en eller anden måde, det prøver man at få ud i en eller anden form, i et eller andet materiale. Og så er det jo det her med, at man prøver at konceptualisere den tavse viden, man har, det der har sat sig i kroppen. Lige se, hvad jeg har skrevet her. Nå ja, det var det, jeg lige skulle. Jeg havde en lille note her. Fordi det man har fundet ud af, det ved jeg ikke, om I har hørt, men har I hørt, at man har 3 hjerner i virkeligheden? 3 hjerner. Den ene, den kender vi godt, den sidder her. Den anden sidder i hjertet, og den tredje sidder i tarmene. Det er altså bevist, det er videnskab det her, at vi har tilsvarende nerveceller både i hjertet og i tarmene, og det her med, at vi har denne her mavefornemmelse, det er faktisk rigtigt, altså at den findes, og den kan man selvfølgelig træne. Så det her med at kunne få noget af den viden ud, der sidder de der forskellige steder i kroppen, at kunne konceptualisere det er jo rigtig meget værd. Og det kommer sjældent ud, hvis man bare skal tale med ord. Og så det, som Peter også sagde med, at man kan nu kommunikere med idéer og tanker. Det der med, at man har en eller anden idé i sin hjerne, tror jeg, den sidder, i sin hjerne, og man så på en eller anden måde bruger noget materiale. Det kan være, man kan tegne det, eller man kan vise det i et stykke musik, eller man kan vise det på mange forskellige kunstneriske måder. Man kan også bare forme det i ler, eller med alle mulige andre materialer. Men lige pludselig, så kan man kommunikere om det, og så som Peter sagde, så kan man få feedback, så kan man begynde ligesom at spare med hinanden og udveksle idéer. Og så sker der jo noget interessant, at man kan reflektere med sine hænder. Altså, vi arbejder på min uddannelse, der arbejder vi nu med at lave prototyper, hvor jeg prøver at sige til folk, at de ikke må tænke, men de bare skal lade hænderne gå hen og finde noget materiale, de har lyst til at arbejde med, og så skal hænderne arbejde sig frem til noget, og så skal de tolke på det bagefter. Og det der sker, det er, at på en eller anden måde, så kommer der igen tavs viden, der kommer noget frem, hvor folk siger, det havde jeg slet ikke tænkt på, men sådan er det faktisk. Det er ligesom intuitionen arbejder sig ud med hænderne og materialerne, så også det er en meget spændende proces. Og til sidst vil jeg bare sige, at prototyper, det fremmer selvfølgelig især kommunikationsdynamikken, den her dynamik i diamanten. Og så vil jeg bare lige, som jeg sagde før, jeg nævnte nogle af de her mange sprog, som kunsten har. Og der gælder det jo om at tænke på, hvem er eleverne? Hvad vil de synes er sjovt? Hvad vil de synes er spændende? Hvad for nogle materialer vil de kunne arbejde med? Der er jo ikke noget af det her, der ikke skal sættes ind i en kontekst. Alt det, jeg siger, skal jo fortolkes og puttes over i jeres egen kontekst, og finde ud af, hvad er det så, man lige kan med nogle af de her ting. Den eneste, jeg vil nævne, det er denne her akvarieøvelse her.
En akvarieøvelse, det er, at der er for eksempel, at der er nogle elever, der sætter sig ind på gulvet og spiller en lille situation, hvor de for eksempel spiller, hvad de har lært. Hvis nu de har arbejdet med en innovationsproces, og man så siger til sidst, at de er måske 4 eller 5 grupper i klassen, og så siger man, jamen jeres opgave er på 5 minutter at spille der, hvor I havde den største læring. Det spiller I for de andre. Det er jo en kæmpe forskel, om man står og siger det, bla bla bla, ikke? Eller om man spiller det. Fordi det, der sker, når man spiller det, det er ikke kun, at det bliver visualiseret, men det bliver også kropsliggjort. Og det der med, at det bliver kropsliggjort, det gør altså noget, både ved dem, der spiller det, men også ved dem, der ser på det. Og forumspil, det ligner det jo lidt, men det er jo der, hvor man kan gå ind og spille en konflikt eller en vanskelig situation, og så kan forskellige gå ind og prøve at spille den person, der har problemet, for eksempel, og afprøve nogle forskellige måder og se, hvad sker der så. Så begge disse metoder er meget kraftfulde, kan man sige. Så har jeg bare et par stykker her til sidst, hvor jeg lige vil opsummere. Det er nemlig det ved det, at når man arbejder med de her ting, så er det ikke synlige kompetencer og færdigheder. Det er ikke sådan noget, der bliver målt i reglen. Men det her med, at man får skærpet sanserne ved, at man arbejder med de her metoder, det er jo en vigtig ting i dag, hvor netop opmærksomhed er sådan en vanskelig vare, om jeg så må sige, som er sådan en mangelvare. Kunsten at lytte, det er jo selvfølgelig måske særligt musikken, men kunsten at lytte ind til nogle detaljer kan også give en kunsten at lytte til mennesker, og til at lytte til, hvad der ikke bliver sagt, som jo er en af de socio-innovative kompetencer. At se på nye måder, det er jo også det, man arbejder med i kreativitet, hvor man sætter forskellige perspektiver ind. Men kunsten eller en kunstnerisk metafor for eksempel, kan jo gøre, at man lige pludselig får nye ord til at se noget med, at man får nye perspektiver. Og det her med at få skærpet opmærksomheden, at man bliver opmærksom på, at opmærksomhed er energi, og at man skal være forsigtig med, hvad man giver sin energi, at man ligesom skal styre sin opmærksomhed, det er også en vigtig ting. Og når man spiller teater specielt, så sker der det, at man udvikler empati, fordi man mærker på kroppen, hvad de andre eller klienten, brugerne, hvem det nu end er, man spiller, så opdager man noget om de personer, som er enormt brugbart i sådan en innovationsproces. Og så er det selvfølgelig en vigtig ting, at man får de her nye kompetencer for, at man kan udtrykke sig og formidle. Og altså, hvis man får de der forskellige måder med kunsten, at kunsten kan give, så får man altså også nye sprog. Og så kan man sige, at læring og innovation via kunstnerisk og visuel metode, det handler særligt om kommunikation. Det, der er vigtigt med, at når man arbejder med konceptudvikling, altså når man arbejder med konceptualisering, det er, at man får mange facetter på, at man får alle de personer, som har viden på det her område, at man får det ind på ideen. Altså fordi der er en tendens til, at hvis man bare sidder og snakker, og tror, man snakker om det samme, så bliver ideen meget lille og meget smal. Men hvis man får konceptualiseret den ved, at man har billeder og tegninger og alt muligt andet, så bliver den meget større, fordi man får virkelig brugt de ressourcer og de kompetencer, der er i gruppen. Forskellige synspunkter bliver udnyttet, det er lidt af det samme. Og der sker det, at man lige pludselig opdager nye vinkler og får nye forståelser og nye muligheder ved, at folk tegner det på en anden måde. For eksempel fra Skatteministeriet, man havde jo ikke vidst, at de andre så det på den måde. Og lige pludselig, så kan man se, at sådan kunne man altså også se det. Så på den måde, de nye muligheder, det er jo det, der er innovationen. Og en anden proces, der er vigtig i denne her forbindelse, det er så refleksion. Hvor man har de der, men der skal være tid til, man har de der indre overvejelser. Hvad skete der her? Der skal være tid til, at man kan fordøje sine oplevelser. Og hvis ikke man har den tid, så får man ikke den nye erkendelse og indsigt og lyst til handling. Fordi det er jo det, der gør, det er det, der afføder, at man får lyst til at handle.
Så afslutningsvis vil jeg lige give jer et citat fra en billedkunstner. Der var nogle innovationsalliancer i 2004, 19 innovationsalliancer med 19 kunstnere, med 19 virksomheder og 19 kunstnere. Og det var en af dem, der fik en pris. Og Quilts of Denmark, det er en dyneproducent, hvor han siger, som billedkunstner kan jeg hjælpe folk til at tænke visuelt og tale billedsprog. For mig er billeder et sprog og en erkendelsesform, og ikke nødvendigvis kunst med et stort K. Ja, det var mine ord, og så har jeg så bare en lille instruktion til sidst. Vi har et kvarter tilbage. Og ja, jeg ved ikke, hvordan vejret er, men ideen var, at det skulle være solskin, vil jeg gerne sige. Men ligegyldigt hvad, så vil jeg sige, at der er lige et kvarters walk and talk inden frokost, hvor I kan fordøje lidt af det, der har foregået her til formiddag. Så om lidt vil jeg bede jer om at komme ned og finde en person, I ikke kender i forvejen. Og så er der altså ikke 8 minutter, fordi vi er jo lidt over tid. Så hvis vi nu siger, at 5 minutter til hver, så taler I om, hvad er du blevet inspireret af? Hvad er du blevet inspireret til at gøre, når du kommer hjem, hvis du allerede er blevet inspireret til at gøre noget? Lad den ene tale først, og hjælp kun med spørgsmål. Det er så svært, når den ene siger, det mener jeg også, og så får man enormt lyst til at blande sig. Men det er enormt dejligt at få lov til at tale i 5 minutter, mens den anden bare, hvis man går i stå, hjælper med et lille spørgsmål. Så prøv om I kan holde 5-5 byt roller efter 5 minutter. Og derefter må I så tale sammen de sidste 5 minutter, ikke? Og så er der frokost kl. 13. Så kom ned på gulvet, find en ny partner, som I kan walk og talk og skabe relationer med. Og så håber jeg, at I får en rigtig god samtale og en rigtig god konference.